startede med at lave musik for en fire år tid siden, eller måske fem, da vi boede i Berlin sammen, hvor det var meget sådan dogmatisk, at vi prøvede at lægge mange regler, fordi vi tænkte, det var det eneste, der ligesom, kunne gøre vores, øh, eller få skabt vores egen lyd, og vi sådan havde nogle meget klare regler for, så var det den her maskine, og den her ene lyd, og så troede vi meget, ligesom, var det der udgjorde det, men fandt det ud af, at, at vi hele tiden prøvede at skubbe grænserne lidt, at det egentlig kunne være ret vidt, og stadigvæk høres, at det var os to, der havde øh, lavede det. Så på en eller anden måde så blev det mindre og mindre regelfast, men, øh, men mere bare sådan en, en, en umiddelbarhed. Altså, men det startede med meget sådan nogle regler med en bestemt trommemaskine og en bestemt øh, sønd. man skulle så ikke meget sådan der, og så man Jeg ved, at man kunne skubbe det ret meget øh, og stadigvæk være, være, os. Ja, altså det, øh, jeg føler, det, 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 det er godt udgangspunkt at have sådan et, øh, nogle meget faste rammer for, for at lave et, et udtryk, som, øh, som, som man selv sådan fatter. Men, men som Thijs rent nok siger, så, så opdager man også bare, at det der måske egentlig sådan definerer en, det er jo også bare, at man gør det -agtigt. Altså, Jeg tror, at, jeg tror, at det, det vigtigste er at fastholde i sin egen sådan, umiddelbarhed. Altså, at man, man bare prøver at øh, ikke tænke for meget over det, og det er jo vildt svært. Men, øh, men det, det tror jeg er en sådan en helt stor helt øvelse. Jeg, jeg tror at tit, vi gør øh, sådan noget med, at vi. Øh, vi prøver at finde ting, som vi som egentlig synes er sådan lidt for meget. Altså hvor vi tænker sådan... Hører et eller andet musik, og så bare tænker sådan, hvorfor fanden... Hvorfor fanden er det her sådan så meget over the top? Og så prøver vi ligesom at hive det ind i sådan en ny kontekst. Øhm, altså... Øhm, men jeg tror bare, altså for det helt kedelige svar er jo, at vi bare er inspireret af den gode sang. Altså vi er jo meget sådan fokuseret på sådan den gode melodi frem for alt, ikke? Altså men jeg føler sig, at vi bruger sådan en aften på YouTube, så vi hører sig ind øh, med at have det sjovt over Michael Bolton-videoer, hvor han sådan øh, ligner en anden øh, hvid tarzan, der rejser rundt på en, øh, på en anden øh ja. flod med ild baggrund og sådan noget, og så ender med at bruge mange timer på bare at have det griner over folk, der har det for vildt over dem selv. Så ja Altså, jeg tror altid, at man når sådan et eller andet øh, sådan et transepunkt i sådan en sangskrivningsproces, og der skal man jo sådan... Øh der skal man jo sådan hjælpe sig selv hen, og det, vi gør jo rigtig meget det, er, at vi tager sommerhus og laver musik. Øhm, og så bare laver sådan en bubble, altså, hvor man bilder sig selv ind, og det er det eneste, der eksisterer i verden. Og så, øhm, ja, så, så får man skabt en eller anden idé op i sit hoved, at, at verden afhænger af, at man får lavet det der. Og så er det sindssygt, fordi <laughs> så, man, så definerer man ligesom verden det er også bare den eneste måde, vi sådan har fundet at sådan, uh, connecte sammen. Altså to mennesker, sådan intens nok til det er frit løb, ikke, kan man sige. At man, at man ikke for hele tiden behøver at afstemme med hinanden, men man bare ligesom forstår, hvad hinanden tænker, uden at behøve at sige så meget, når man ligesom er sammen så, uh, så meget, som hvis man tager væk, ikke? Ja. Altså, altså jeg, jeg har det ret svært med sådan specifikke inspirationskilder. Altså, om det så er sange, eller kunstnere, eller ja, steder, eller venner eller sådan noget, men altså, for, fordi jeg føler aldrig, at det kommer sådan et sted fra. Altså i, i forhold til at skrive tekster, så så, øhm, så, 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 så så tror jeg at at sådan min tilgang til det som som tekstforfatter i det er meget lige alt muligt andres. Altså at man har sådan brudstykker. Altså det, altså jeg, man, jeg, jeg nogle gange så så har jeg bare en eller anden sådan en reklame Eller en eller anden whack Altså Og så er der et eller andet Der er hægtet sig på der Og så har man skrevet en tekst fra det er ugangspunkt Men, men, det er et, men det er ligesom en collage Af andres indtryk Der kommer andre steder fra Hvilket gør at sådan, Jeg føler ikke der er et sådan, sted Det er ligesom sådan Entydigt peger hen altså, det er meget noget Som bliver til på samme tid Det hele Altså fra Og det kan være meget forskelligt Hvordan det lige starter ud med altså, en anden tekstbid, eller en melodi, eller en rimelig meget sådan færdig sang ud fra en guitar, eller sådan noget, altså, og så bliver vi egentlig ved med at øh, jeg skal sige, sådan, ændre på det, og lave om på det, og, og, altså, indtil vi ender med at udgive det, og det, ved jeg, det kan jeg godt tage, tage mange år, altså, men sådan, vi jeg tror aldrig rigtig, at vi sådan, får lukket sangen helt, og tit, når vi så tager med ud og spiller live, så er det også en måde at prøve at mærke på, hvor at det virker, og hvor det ikke virker, og så ændre det igen. Så mange af de sange, som fra vores sidste plade, de har haft rigtig mange forskellige længder og former og melodier og sådan noget, fordi det sådan er en, en proces, der sådan bliver ved, indtil vi ikke kan lave den mere. Jeg tror, at det har været meget været Thijs, som har haft en eller anden øh, fascination af at købe sådan nogle gamle støde øh, maskiner. Altså. Og så har der jo ligesom... Øh, er der ligesom kommet en æstetik ud af det, som sådan grundfarven i det hele? Um, altså lyden har jo altid været lidt uh, et resultat af de instrumenter vi havde til rådighed Som vi måske har købt forholdsvis mere eller mindre tilfældigt Altså fordi det er det der har <grikes> været, været til stede Men så kommer der noget ud af det Fordi man ligesom uh, Ja Taget udgangspunkt i de lyde der nu er på det keyboard man har Og de trummer der nu er på det keyboard man har Og så Ja Så ja, det, Altså jeg, jeg tror simpelthen det er at, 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 sådan et uh et kriterie for at lave sådan øh, ærlig musik, der det, det har sådan en eller anden øh, sådan helt sådan umiddelbar tilfældigt sådan øh, kilde. Altså, og så, så, senere i processen, så tænker man over, det, over tingene. Altså så tænker man sådan, burde man have drejet til venstre i stedet for højre? Men, men altså sådan, jeg, eller skulle man have sunget et andet ord frem for det, man valgte, eller sådan noget. Men, altså sådan, du ved, og det er jo den der sådan vekselvirkning mellem at have noget, altså umiddelbarheden, og så at være sådan bevidst og reflektere os omkring sine ting. Og der tror jeg bare, at man skal starte med umiddelbarheden, for ellers så tror jeg, at man fortænker det ihjel. I hvert fald kernen af det, ikke? Og så altså, det der med at og slip kanter og sådan noget, det kan man ligesom gøre bagefter, men man kan ligesom mærke, om der, om der er noget, noget indre, eller sådan en, en, en kerne af noget, der føles ægte. Eller sådan. Ja, men der er også bare det der med at købe maskiner og synthesizer og sådan noget. Det er også tit noget, vi har købt, fordi det så griner ud. Altså hold kæft, den er grim, den der mand mm. Sådan den køber vi Sådan den skal vi have Det er simpelthen <laughs> en midi -gitar. Ja Ja, vi har en ret sindssyg midi -gitar. Som er sådan en, det, det er sådan en guitar formet øh, øh, 80'er øh, øh, synthesizer Eller det er det ikke engang altså, det, det er sådan en anden, altså den den, den den ligner en guitar, men akustisk så er der ikke noget lyd på, men så kan du ligesom se øh, elektronisk, hvor man sætter sine fingre, så den omdanner så til keyboard, og så kan du ja. spille trompet og, og whatever med, ja. med med din guitar. Og der er også tromme der er trommemaskine i, så altså du, du, det er det en, det eneste du behøver. virkelig.